jeg synes, det er vigtigt både det der med, altså nogle gange også acceptere, at man kan ikke gøre det hele på en gang. Jeg hedder Valdemar. Jeg går i 3. X på Øregård Gymnasium. Og jeg er 18 år og spiller tennis i HIK på et højt niveau. Jeg har spillet siden jeg var omkring 7 år. Jeg tror, jeg træner cirka en 12-13 timer tennis om ugen. Det varierer lidt. Nogle gange er det også turneringer i weekenden og sådan lidt, så det er lidt svært at sige, hvor lang tid det tager. Men ja, så har jeg fysisk træning, og jeg prøver at komme op på en 3-4 timer nogle gange om ugen også. Altså ja, jeg synes virkelig, det her Team Danmark-koncept, at jeg er Team Danmark-elev, det har hjulpet mig rigtig meget. Jeg vil sige, især på det her med de her morgentræninger, jeg har tirsdag og torsdag mod af sent, så jeg ved, jeg har de her, i hvert fald de her to morgentræninger. Og det hjælper meget, at jeg kan få lagt noget træning ind her. Og så er det jo også det, at der er en eller anden fleksibilitet med, at når jeg skal nogle gange rejse ud til træninger, at jeg kan få godskrevet mit fravær. Og jeg synes generelt både ja, Line og Tom og nu Christian, der har Team Danmark-koordinator, er gode til at hjælpe. Så det føler jeg har været virkelig rart, at der er styr på det. Jeg kan rigtig godt lide det her med, at jeg har lidt to verdener. At jeg kan, når jeg kommer til tennistræning, så det, handler det om tennis, og det så er det ligesom et nyt miljø. Og det kan jeg rigtig godt lide, at det er meget fokus, og det er hård træning. Og så kan jeg også rigtig godt lide, at jeg har det her skole, som også er noget helt andet, så kan jeg lidt glemme tennis, hvis det har været en hård træning, eller man ikke rigtig føler, at man lige har ramt dagen, så kan man komme i skole og har nogle gode venner og kan ligesom komme over i et nyt miljø, hvor man så kan fokusere på skolen og få lavet sine ting. Så jeg synes, de ligesom komplementerer hinanden godt. Hej, jeg hedder Kenny Carlsen. Jeg er tidligere professionel tennisspiller, har været nummer 41 i verden på ATP-listen og har spillet på det danske Davis Cup-hold, som er danske landshold i tennis i rigtig mange år. Og i dag træner og har været Davis Cup-træner, Davis Cup-kaptajn, feltkostkaptajn og landstræner og talent. Jeg har været eliteansvarlig i Dansk Tennisforbund og har nu været i HIK i efterhånden 6 års tid. Og træner mange af juniorerne og seniorerne her i klub. Her i år har været et rigtig godt år. Jeg har vundet Danmarks mesterskab for herrer i tennis, både indendørs og udendørs. Valdemar er utrolig god til i træning. Altså, han prøver altid at gøre sit bedste. Yder altid en utrolig god indsats på træning, og det gør også, at han hele tiden udvikler sig. Jeg synes, det er i hvert fald noget, det er, ligesom skulle vælge gymnasie, og at det var, jeg kunne godt lide den her tanke om, at der også var nogle andre i hvert fald, der også lavede sport på et meget højt niveau, for det kender jeg fra min folkeskole. Det var lidt, når jeg var ude at rejse, det er lidt sværere at forstå fra de andre og forklare også til lærere og sådan noget, men det er ligesom bare en indbygget del af klassen, så det synes jeg er super fedt. Jamen, Valdemar er en utrolig god dreng, altså ja. En virkelig god dreng. Vi har det sjovt på banen, men samtidig han er rigtig god til at have den der fornemmelse af, at vi skal have det sjovt, vi skal hygge, når vi ikke spiller, og så er han 100% på, når vi spiller. Jeg synes, det er vigtigt både det der med, altså nogle gange også acceptere, at man kan ikke gøre det hele på en gang. Så nogle gange må man også ligesom prioritere lidt og vælge lidt, og så sige, okay, nu har jeg en periode her på næste 2-3 ugers tid, så det er måske op til en stor turnering eller hvor jeg virkelig fokuserer på tennis, og så må jeg sige, okay, så laver jeg skolen og sådan noget, men så måske ikke så meget tid til forskellige ting, men så, altså ja, så fokuserer jeg på tennis, og så har jeg måske en periode, hvor jeg siger, okay, nu har jeg ligesom bare en træningsperiode, så kan jeg godt ligesom, så kan man give lidt, hvor man fokuserer lidt mere på skolen. Tennismål vil jeg gerne ud og prøve at spille nogle af de her sådan professionelle turneringer på nogle af de sådan lavere niveauer, men prøve at komme ud og få nogle kampe på det niveau. Jeg har den der sådan en UTR-ranking, det tror jeg, den er på 12,5. Ja, i min aldersgruppe, som er under 18, der ligger jeg 2 i Danmark, og på herresiden, som er for alle spillere i Danmark, der ligger jeg 7. Jeg kan godt lide generelt bare at se tennis. Federer altid, jeg vil sige, det er svært ikke at kunne lide Federer, hvis man kan lide tennis, fordi han spiller så flot. Hvor jeg ser mig selv om 10 år, det er et svært spørgsmål, men det er vigtigt, at jeg nyder at spille tennis. Jeg synes, det,
at det er sjovt at komme til træning. Hvis jeg skal afsted her på college næste år måske, så er det ligesom en 4-årig periode, hvor man har et rigtig godt setup derovre, hvor der er nogen, der prøver at tage professionelt efter det, og der er nogen, der læser videre. Så det er let at se, hvor det bærer hen af, og tage det lidt som det kommer.